Hej og velkommen til den her syge epic guide til speedrunners. Det her det er mine homies Toxic Melon og Jonathan is online right now. Og vi vil vise jer. Prøv lige at sige hej, dreng. Hej. Hej. Og meningen med vores kanal er, at vi vil være populære. Vi gør det kun for pengenes skyld. Vi er ligeglade med alle vores seere. Men subscribe gerne, fordi vi vil gerne have tjene penge. Vi spiller speedrunners. Det er det der Counter-Strike-agtige shooter game. Minecraft. Digital. Deluxe Sig noget, Edition. drenge. Okay, vi spiller Minecraft Deluxe Edition. Med grappling hooks. Det er et mod, vi har installeret. Fuck, dreng, vi er nødt til at snakke meget mere, regn med. Ja, vi Okay, som I kan se nu, my name is PewDiePie! Oh my god, Vi laver lige en fun gaming, sådan et spotlight for vores highlights i spillet. Det er det, vi spiller nu. Og I må meget gerne subscribe til vores vens kanal, herj1717, hvor I kan se gamle sådan gaming videoer. Ja, Og has-videoer. 2 år siden er de fra. Og hvis vi får 100 subscribers, vil vi sende nøgenbilleder af Jennifer Lawrence. Fordi vi fandt dem, kan jeg godt sige, om min... Hvad hedder vores følgerbanke? Okay, det skal hedde... Okay, så hvad hedder du? Du hedder Adam. Jeg hedder Adam. Og jeg hedder Frederik Banke. The Bentleys. Ja! Hvad så, Bentleys? Hvad hedder vores kanal? Hvordan døde du af Det at er være ligesom noget forrest? ligesom PewDiePie, sådan noget. Hello guys, my name is Adam Banke. Og I skal lige høre på Jonathan, for hans... Vi sender et lille link nede i description mener jeg. Hvor I kan se, hvordan man joiner hans kanal og subscriber til hans herj-følgere. Jeg skal bare lige sige, han er kæmpe satanist. Oh my god, Adam. Nu når vi er i gang, følger for The Blankleys, eller hvad fanden vi kalder det. I må meget gerne sådan vise vores kanal til jeres venner, Ej, for hvis I satan. selvfølgelig har nogen. Hvilket jeg går ud fra, I ikke har, fordi I gider at bruge jeres tid på mig og Banke og Jonathan. Ja. Jeg bor i Indrumvej, Jonathan bor Jamen Indrumvej, og hvis I har lyst til at banke mig ned med jeres fucking hårde venner, så er I meget velkommen. Yes. Jeg har trænet i fitness i 15 år, og jeg synes selv, jeg har fået en rimelig lækker krop. Og, Det er rigtigt nok. men altså også hvis I har nogle... ja, jeg holder fest her den 27. februar. Hvor er det henne? Og Sig, hvor er det henne? hvis I siden syd, så hvis I subscriber, så skriv ned i kommentaren, så skriver jeg bare, jeg vil gerne med til Adam Bankes Epic Night Battle song. Yes, Så skal I komme med. så får I en invite. Eller hvordan får man face views? Ved at være pige og vise sine bryster. Og ja, og når vi får et like, så vil vi alle sammen vise vores bryster. I må meget gerne give respons, om I synes det er kedeligt. Jeg er fuldstændig ligeglad, med Banke der penge. Det vil Banke også gerne have, og Jonathan. Jeg får ikke penge for det her. Nej, Men det er husk, vores- at på herj10 skal I se nogle rigtig professionelle guides til World of Truck Tanks. Simulator og World of Tanks. De lavede Ej, en det var World of ikke Tanks, World som of hedder The Tanks. Black Watch Division. Og ja. Shit. Jeg synes, en grund til, at I skulle blive her hos os, er nok fordi, at vi er fremtiden i gaming-industrien. Ja. Vi har... vi har glemt at præsentere vores mænd. Hvad så? Mit navn er Ghostfuck. Hvad er dit navn, Banke? Ja, det er vi gået igennem, Adam. Jeg hedder Nå, ja. Toxic Melon. Og det er Jodion is online right now. Nej. Og I kan bare add ham på Facebook, Og Jonathan, Facebook.
Adolf Dønig. Og jeg hedder Adam Paul Findley. Og Banke, Toxic Melon, hedder Frederik Sandal Banke. Nej, jeg hedder bare Frederik Banke. Frederik Banke. Og I kan bare adde os, og vi har mange venner, og vi har fester 24/7. Det er for det meste bare gaming nights, I ved. Selvfølgelig, hvis I har nogle pigevenner, må I meget gerne invitere dem. Ja. Det har vi ikke, så vi har mange af nogen. Men vi vil sætte meget pris på, hvis I vil like vores kanal, sådan at vi kan tjene nogle penge. Yes. Så er jeg død. Nej, jeg overlevede. Hvad gør man mere for at få mange views? Det du kunne... Det handler om at være... Det handler... Ja, Hva? okay. For det første skal du være sjov. Så den er... Så det er ligesom ude. Det kan vi ikke. Den er ude. Det vi kunne... Den er pis. Det vi kunne... Folk kan godt lide at lære noget og blive bedre til spil. Så vi kunne lære dem Du noget. hopper på sæt. Ja. Det... Husk at slå brættet ned. Det er bare dårligt. Det er sgu da fucking sjovt. Hvem gider at høre på en eller anden nørd, som sidder og laver gaming videos? Ja. Nå, ja, det er det, vi laver. Men i det mindste har vi et formål med det, og det er at tjene penge. Ja. Nej. Hvad fanden vandt Jonathan? Jeg har det forbi, bro. Hvordan vandt Jones? Og vi mister vores sjovhed. Vi er nødt til at tage os sammen. En mand. Okay, banke på. Okay, hvem Det er der der? banke. Jones ødelagde den. Hvem der? Det er Frederik. Vi sender også lige nede i description, så kan vi lige sende, hvad vi bruger i vores computer, altså hvad vi har af vores computer. Altså, jeg vil nok sige, at vi har nok de fedeste computer. Vi har Windows 6. Hallo, Så har drenge, vi, jeg fik faktisk... Alienware. Jeg har prøvet Windows 10. Okay. Jeg fik beta. Det er faktisk lidt ligesom Windows 8. Bare med... Ja, det er bare Windows 8. Det er ikke ændret en skid. Overhovedet. Har også vores serier. The Base. Vi lægger lige nogle billeder af vores ansigter, hvordan vi ser ud, fordi så kan I blive skuffet. Ligesom jeg blev skuffet, da jeg så det Joxcast, hvordan de virkelig så ud. Det var bare unsubscribe, men når I ser, hvordan vi ser ud, så tænker I bare... Sådan har de altid set ud. Gør det samme. Jamen, nej, Joxcast er fucking klam at kigge på. Ja, det er normale mennesker. Jamen, Ved du hvad, jeg vil faktisk sige, ikke? det er jo det problemet er Alle Jones. danskere er klam at kigge på, undtagen hvis de har briller. Så skal Så jeg sgu til I at må- Du briller. har lige sagt, at Emil var den eneste, der er køn i vores gruppe her. Ja. Ja, og mig. Du går ikke Fordi, med briller. Jamen nej, det klæder mig bare uden briller. Okay. Vi er nødt til at lave noget musik, jo. Og vi sender lige vores links til vores DJ-studie, simpelthen fra vores anden kanal. Hvor vi så sidder og laver musik hver fredag aften. Yes, hver fredag. Hver fredag aften, mens alle andre er ude og hygge sig, så laver vi musik. For det meste så ender vi bare med at spille kiks eller spille computer. Men vi hygger os altså lidt. Ja, det er hygge. Det er hyggens kanal. Det er det. Ej, klamt. Jeg ved, hvad I tænker, ser derude. I tænker sikkert, hvorfor fuck skulle jeg subscribe, når de kun tænker på penge? Men så vil jeg sige til jer, det er til velgørenhed til os. børn uden Det er arbejde. bedre computer. Og det er os. Og vi bedre børn- computer. Ja, og det er også os, der skal have de penge. Ja. Så, børn uden arbejde, som prøver at få et arbejde på YouTube. Her drenge, hvad gør vi, hvis den her video faktisk får pisse mange millioner views? Jamen, så synes jeg, så har vi jo opnået det, vi gerne vil, og det var at tjene penge. Ja. Jamen det får den jo selvfølgelig. Altså, vi regner med, at inden for en uge, så er vi oppe på 5.000 i hvert fald. Ja, Fordi vi er så sjove at høre på. Ja, Præcis. Fuck, det var noget det der. så okay. Hvad er det, der ligesom skiller os ud fra alle andre? Det er, Ej, at come on.
Vores videoer er specielle, fordi at det er bare totalt uncut. Alt er med. Fordi vi er elendige til det her spil her. Og så er vi kønne. Vi er også rigtig kønne mennesker, faktisk. Ja. Jeg vil nok sige, at jeg er den kønneste i min klasse. Det er Jonathan og Bank. Jonathan er ikke, han er nummer 2. Men Banke er i hvert fald. Jeg er ikke engang i jeres klasse. Nej, men altså, han er du er den kønneste i din klasse. Tak. Det har du selv sagt, da. Ja, og det står jeg fast ved. Der var jo en laser. Du gjorde ikke det der. Oh my god, Frederik. Ikke tag mig, nej. Shit. Get down there. Hvad fuck er det her? Det er noget, du tager, hvis du taber. Jeg taber ikke, jeg vinder. Vent at se, Frederik. Nu. Du så gør det der. Ja, og jeg vinder. Nu er så nederen. Se, det hjalp ikke engang en skid. Det gjorde det da. Ej, kom over! Det er seriøst. Jeg reddede dig lige der, Adam. Man kan sådan høre, når Adam han bare snakker normalt, og når han vil snakke i videoen. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Fordi han ændrer sådan sit toneleje, det er sådan, sødt! Det er mega sjovt. Vi har jeg sagt, vi ser godt ud? Og det er altså virkelig godt. Oh shit. Nej, det var nok jeg... Det er altså sådan, hvis du ser Channing Tatum, så tænker du, han er... Ja, så er det ikke lige sådan. Nej, Men tæt på. tæt på. Johnny Depp er pænere end os, men ellers, derudefter... Nej, han er ikke pænere end mig. Honky, hvad damer derude? I tænker nok, hvad fanden er det for en satan, der siger honky? Jamen det er Jonathan. Fanden ikke mig. What the fuck? Jeg glæder mig så meget til, at vi bliver berømt af at tjene penge og bare kan sige, fuck jeres subscribers, I er fandme grimme at høre på. Ja. Vi er fuldstændig ligeglade med alt, hvad I tænker og siger. Hvis I bare sige til jer, I betyder intet. Jeg skal ikke lytte som en guide til et eller andet. Det er noget lidt andet. Ej, jeg smutter nu. Ej, som I kan se, er en af vores medarbejdere, han har det dårligt. Må sådan, mute ham lige bare. Han har det dårligt nu. Han har det dårligt, så han var desværre nødt til at gå. Ja. Og det er vi også nødt til at gå, eller hvad? Eller kan vi lige lave vores intro-sang nu? Vores intro-sang, det kan vi godt lige lave. Det, du ved, ligesom har man så meget. Okay. Godt, det er fedt, Godt. Så nu sætter vi den ud, Banke. Bare stop den nu. Ja.